Lasse, du stemplede ind i foråret med en scoring i sidste runde, har siddet over med karantæne, og I vandt og så videre. Jeg går ud fra, det var dejligt at komme tilbage. Ja, det er altid dejligt at komme tilbage på banen, specielt med en sejr. Og så lige krydre det med et mål, det giver lidt ekstra, men det er selvfølgelig sejren, der er det vigtigste. Hvordan var jeres præstation, som du satte på ord på det? Jamen, jeg synes egentlig, at vi havde fornemmelsen af, at vi kontrollerede kampen. Og selvom vi ikke skaber helt store i første halvleg, så anden halvleg, der sidder vi bare på dem, og vi spiller den godt rundt for at lave to fine mål. Nu har det så lige været sidste træning herinde, topkamp mod Kolding. Hvad har du af forventninger der? Ja, jeg forventer, at det bliver en intens fight. Vi har altid nogle gode kampe mod Kolding. Intensiteten er i top, og det skal spillet også være, hvis vi skal slå dem. I har holdt mål rent her de sidste par kampe. Det går ud for, at I satser på at gøre igen, eller hvad? Ja, vi vil i hvert fald gøre forsøget. Det gælder om, at vi skal sørge med liv og død. Ellers så scorer de på os. De har scoret rigtig mange mål her i sæsonen, og vi skal forsøge at holde dem fra fadet. Held og lykke med det. Tak.